Jeg har bus i blodet, men jeg ser det tydeligt. Hun er hårdt tilbage, hun er mere end nydelig. Oh ja, hun gør det godt. Hun har dreng omkring sig, som jeg har penge på mit kort. Hun er ikke lækker, hun er staged over. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror jeg sover, for det kunne være en drøm. Vi lavede Telia Festivaltur for at komme tættere på vores unge mobilbrugere. Telia er det største mobilselskab for de unge i Danmark. Og derfor så er det også vigtigt, at vi er ude og er med til at uddanne dem i billedbeskeder og det mobile internet. Jeg slapper af, jeg føler mig. Altså i alt hvad vi laver med Telia, der prøver vi selvfølgelig at arbejde med integreret kommunikation, sådan så der er en genkendelighed fra det vi kommunikerer på tv, i dagbladsannoncer, events, festival, på sitet, er der en klar linje. Ved du hvad hun siger til mig? Ved du hvad hun siger til mig? Hun siger: Baby, lad mig poppe den for dig. Lad mig poppe den for dig. Det er rigtig godt. I hvert fald noget jeg godt kunne sige. Jeg synes også det er fedt nok. Se det. De har fået lavet billeder, og det så rigtig godt ud. Så måtte vi også lige over og kigge. Vi kan se, at der er en meget klar tendens til, at de budskaber, man tager til sig, det er nogen, man har fået i form af aktivering. Telia har forhandlere i hele landet, og derfor så var det her en glimrende mulighed for at invitere vores forhandlere ud og komme op på truckens tagterrasse. Der kunne de få en øl, de kunne snakke med deres Telia forhandlerkonsulent, og så kunne de stå og kigge kikkert ud over menneskemassen. Hele de der Telia-folk der, de har bare styr på sagerne. Vi fik lavet analyser, både kvalitativt, hvor vi havde et analysebureau ude at kigge og interviewe folk, når de gik ind i trucken, med et meget, meget flot resultat. Det er jo en udbygning af, hvad vi lavede sidste år med Grøn Koncert, som var første år, og det var en succes, så det skader aldrig at gentage en succes. Der er rigtig mange folk, der har taget godt imod det, og der har fået et godt og positivt indtryk af Telia, kan man fornemme. Og det har bare fungeret så godt, at vi har haft så mange forskellige ting, vi kunne tilbyde.